Halløj, og velkommen til. I dag, der spiller vi for alvor Shockwave uge i Wild Week. Det var sådan, at det var der faktisk også i min sidste video, men det var kun det aller sidste game, hvor de havde aktiveret det, fordi de havde glemt det. Så alle andre games op til det sidste, vi spillede, der var der ikke noget boost på Shockwaves, og der var ikke ekstra hopflops eller Shockwaves eller bouncers eller sådan noget. Men det er der nu, så vi spillede lige lidt igen, og det gik okay. Det semi startede lidt bedre, end det sluttede. Men ja, sådan er det. Men hvad er jeres yndlings Wild Week indtil videre? Nu ved jeg godt, det har det kun været uden meget få dage. Ja, måske et par dage, når I sætter her. Men det andet, altså både det med fisk og med ild, det var der jo en uge værd. Indtil videre, jeg synes, det virker positivt. Det er lidt voldsomt, at alle har Shockwave-buer. Altså, fordi zonen tigger jo stadig for meget. Så det, altså, hvis man bliver Shockwave ud til sidst, man skal næsten have nogle flopper på sig eller sådan noget, for at kan, ja, overleve, I guess. Ja. Klart det er nok favoritten. Jeg savner stadig fiskehullerne. Det var rart, at der var lidt ekstra af dem. Men jeg hader stadig på ilden. Den er jeg glad for, at jeg ikke er der. Meget glad for. Ja. Skriv ned i kommentaren, hvad I synes. Og så lad os bare komme i gang. Nufi har et virkelig meget vigtigt spørgsmål. Hvilke M&M's? Eller M&M's? Og der er en lama. De er også i grønne, er de ikke? Jo. Okay, godt. Det fik en skål. Men der var ikke nogen... Er de ikke det? Jo, tror jeg. Men der er ikke nogen grønne i. Det skal man lige shockwave til den her. Tak. Sigo. Hey, Mr. Sigo. Det er Sakis onde til. Det er det, så jeg tænker, det kunne godt være, du var ham. Oh. Du er dagen, du ikke er god nu. Jeg kommer lige for en sikkerheds skyld alligevel. Nej, du skal ikke komme og tage mit kill. Jamen, det gør jeg ikke. Jeg står og kigger. Rigtig intenst. Men hvor fanden er han? Ja, det er, han løber. Han hopper. Du har ham. Dan, du ikke har ham der nu. I believe. Nice. Jeg eksploderede den der bil. Okay, jeg står med. Han er ved dig. Han er armen på headshot. Er han ved mig? Ja, jeg er shoppet om den. Åh, han er der ved mig! Oh, Jesus. Men der er en her. Ja, der er en ved dig. Han er en med. Han er ikke... Nå, du første bare. Yep. Han har et HP om jer. Du må måske ikke worth a pickaxe, men... Hvorfor ikke? Det er altid worth a pickaxe. Ja, men jeg tog lidt liv i processen der med det. Men kønne, ligner jeg en, der er ligeglad? Ja, det ser du faktisk. Nej, det er ikke. Jeg nå, okay, det. Nå, okay. Det ligner ikke en, der er ligeglad. Okay. Det vil jeg ikke mene. Jeg er ligeglad, men jeg ligner ikke en. Jeg ved ikke, hvordan ligeglad typen ser ud. Ham her. Han er meget ligeglad. Han er faktisk basically ikke eksisterende. Jeg ved. Kønne! Jeg prøver også, hvor der... Hætter mig ned. Kønne, vind eller dårlig? Bare spil som om, at det er en World Cup, det her, kønne. Dang, jeg fake skal... Det sker jo ikke, det her. Åbenbart. Gav lidt fake risk. Der er et folk på hovedbanen. Det er ikke fedt. Fuck. Det er minus nice. Ja, nu bliver jeg skudt på hold. Det er faktisk ikke så fedt. Kan jeg have en mini? Hvad laver du derovre? Jeg blev skudt af... Wait, hvor virker det ikke? Jeg blev skudt to hold. Kan du lægge en mini her? Ja, men der er to hold her nu. En shotgun efter mig. Hvorfor er det altid skruer i hovedet på et andet hold, når det er? Jeg prøver at flygte på andre. Vi fighter lige nu. Jeg ved ikke, om det er okay. Nej, det var det overhovedet ikke, fordi jeg ramte ikke. Der er nogen lige sådan af mig. Altså, det er faktisk lidt OP. Med shockwaves? Nej, træer. Nå. Jeg sidder herinde, det er jo en busk op i luften. Jamen, du kan ikke rigtig komme ned til damage, for du kan ikke shockwave fra et træ. Kan jeg ikke? Nej, lige rundt ned igennem bladene. Så jeg er fucked, siger du? Skal i hvert fald... Ja, så jeg kan komme ned så års... Ah, okay, ikke så sneaky. Yes. Det kønne den kejser karte spandler. Kunne man godt være på hej? Jo, ja. I min high ground. Det er hans high ground. Alligevel ikke. Det er alligevel din high ground.
Det er bare mange mats, du skal bruge nu. Men du har selvfølgelig også fint. Ja, ah, okay. Så har du din stonkfisk. Have a great time. Siger, hej, hej. Ja, men jeg tror, det er en Chuck Webu, så. Ja. Nej, så alligevel ikke. Han er fucked. Ved du hvad, jeg ved ikke om det er time. Er den chokker sig selv ud i zonen? Det er jo heldigt. Det er ikke time endnu, så. Så skal du vente til... Jeg har tre styks. It's time to go! Heartbreak til et kønne. Du har ikke lavet floor under den bag dig. Smid en stenfisk! Jeg kan ikke lide mig. Så han skal gemme sin stenfisk. Ja, det er også det. Det er fordi, der tog 1-5 damage, så døde han. Men hold kæft, og for ser jeg... Altså, det, og det er bare nogle shockwave boo, det er ikke engang en shockwave her. Det kan altså noget, Nuffy. Det kan du også, kønne. Kæft, jeg er en gamer. Du er en gamer. I'm a gamer. Ja, det er de bedsten kalder dead. Oh, you dead. Du har en XP. Oh. Hvad fanden laver han? Det er det, jeg, den her bedsten kalder et maniac move. Det er simpelthen det, vi kalder dårlige spiller. Okay, fuck, der var mange. Der var to, de skød mig præcis. Jamen, der var, altså, der var mange i Boney. Åh, oh, ja, det er rigtigt. Au. Det er lækker helvede. Det er lækker helvede. Nej, ikke match. Au. Altså, det hakket ret meget der. Jeg ved ikke, om det er på grund af min næse, der fik det til at hakke, men jeg teleporterede rundt. Ham 9. Ja. Er der flere? Hvorfor? Han har også, han har 1 HP. Han har stået. Jeg spiser æbler, dibber dibber dum. Jeg spiser bandis, dibber dibber dum. Nej, okay. Jeg har mere held, når jeg skyder. Det er... Ja. Der er en, der kan... Det var ikke meget held, du havde, da du skød. Oh my god. Altså, jeg kunne give dig et medkit, men jeg mangler et HP. Men det har jeg selv, så... Yes. Der er ingen grund til at stå lige en idiot, der popper et medkit for en. Så bubber I jo. Jeg er også en mini, men den synes jeg rigtig fortjener. Og der var kun en i den der. Ja, yeah, det er virkelig sat. Det var meget bedre dengang, der var fisk overalt. Det er sådan, det, man savner allerede lidt fiskugen. Men ild. Det er faktisk meget lækkert, og det er one for good. Men blå pump-back så god, ja. Og selvom den er grøn. Det er det sidste. Wait, what? Hvor fanden var det, du var alle andre af? Okay. Jeg er også lidt ked af det, for jeg kan ikke finde noget skjold. Åh, oh, tak fordi du lige med noget. Det var så lidt. Jeg har noget her med 3 minis og et stort. Ej, det ville være trist, hvis du døde i hvert fald. Jeg er sniped her. Ah. Nippe. Nuffy! Du blev sniped. Nu skal jeg tage min fisk igen, jo. Hvem var det min fisk af? For helvede, Nuffy. De røg sikkert bare ned. Jeg kan godt ikke røge hele vejen ned. Og de lander... De er ude at sejle! Den bag den store der? Ja. Jeg venter bare på, at den bliver smaget. Okay, de løber ikke længere mod nord. Okay, fik du en? 222. Tak. Jeg er det, man kalder lidt en godhedsspiller med den her. Han havde rassesbu. Hvis du har noget. Men den er ikke lort. Jo, altså, hvis du har en explosive boot, så er det bare en explosive boot, der skader mere. Men hvis du ikke har en explosive, eller hvis du har smidt den, så... Nå, er det en... Jeg troede, det var den der, der skiftede. Nej. Den skal du købe for guld. Nå. Jeg havde lige bedre pump. Den køling rammer mig alligevel bare i hovedet, og det er jo lige meget. Det ser rigtigt. Vent lidt. Jamen, jeg stikker ikke fra dig mere. Jamen, det ved jeg godt. Nu skal jeg hente dig ind igen. Der er nogen lige herinde. Det ved jeg godt, men nu er det experiment nu, Fie. Jeg har kylling. Du skal lige skyde under mig her. Når, ja. Det er, når jeg lander. Lige når jeg er ved at lande, så skal du... Oh shit, det er allerede hånden på mig. Okay. Du siger bare til. Nu. Ej, dang it. Ja, okay. Jeg må ikke nogen stå og kigge på mig. Ikke skyde mig nu. Jeg er lige ved at teste noget. Jeg skal kylling! Nej!
Oh my god. Han nok her med. Kom i der med at skyde min kylling. Han død. Jeg er meget low, det er måske derfor han. Tak af. Du begge to de er vige. Kaniner med mig. Der er nogen herovre stadig. Okay. Jeg savner min kylling nu. Men der er ingen af der blev ramt der. Nej, jo, kylling gjorde. Der må man ikke glemme. Hvad skader nadesene mere så? Skader de sådan 22 eller sådan noget? Jeg ved det faktisk ikke. Jeg har aldrig fundet ud af, hvad den gør. Jeg kan også høre, det bare sådan en garanteret explosive boo. Men den er den burde bare være bedre, så meget damage han skal tage ham der. Jeg ved det ikke. En mere. Han er også nok. Eller også nok. Han blev nok. Der kommer op. Det er mig. Ja, hans mate her også, tror jeg. Jeg sender lige en kylling ind til ham. Det ser jo en. Oj, det kommer regnet. Pas på det overkønne, de har pigget lidt. Jamen, jeg er alligevel lege med kyllinger nu. Han er bare ligeglad. Åh, den er cute og døb. Nå, vi skal også videre. Hvad er du, Anufi? Nej, det er ikke. Back up! Hvad? Jeg har hyret hende der pizzadamen der. Jeg vil gerne snakke med hende først. Nå, jeg sådan noget. Nå ja, det kan jeg ofte. Wait, hvor... Åh, hun fighter ham! Åh, min... Jeg håber lidt, at der står lige med, at det er Christina. Han gik op ham der. Wow, det vidste jeg... Det havde jeg ikke lige... Det reagerede jeg skulle give på. Det er det close. Ej, du... Er du død helt? Okay. Dang it. Jeg ramte ham, okay. Oh. Jeg ramte ikke ham, men jeg fik ham derud. Jeg troede, den var forbi. Jeg troede, den helt forbi. Ja, det lignede også. Det var for, han chokkede sig selv, eller noget. Åh, der var et skud i. Wait. Hey. Jeg ser ikke, det er galt. Det er noget af det mest mærkelige, jeg lige ser. Mener du nu, fedt? Alt er under kontrol. Bare rolig. Men ja, det er lidt... Det er nogle sjove fights, man får med de shopgrøste. Og det var en flyver, bare. Jeg kan godt lide det. Det er anderledes. Men jeg fik ikke tastet med min kylling. Hvordan er den? Jeg var faktisk godt ramt, at han nakker min kylling. Men, ja. Altså, men stadigvæk, det er... Det skulle da... Han er pissed over, det var det, han ramte. Jeg er pissed over, det var det, han ramte. Eller... Altså, hvis han ikke rammer i hovedet, og han... Ikke er... Nej, fair nok. Min kylling var nok bare røget langt væk alligevel. Jeg har taget dig op, hvor den ikke er der. Nå, ja, okay. Så jeg til... hvad fanden hedder det? Dansk, jeg er rigtig god til det. Jeg fik den der lama til at eksistere. Hvad er det? Hvordan er det, man siger det med et fanstore? Du tiltrækker lamaer. Ja, du er ikke lige det, jeg tænkte. Ja, ja det er sgu også lige meget. Det er slet ikke, jeg havde det her. En for en herinde, Gunn. Ja, jeg er nødt til lige skal poppe medkit, hvis jeg skal overleve her. Sneaky. Jeg kan ikke reboot her, der er for mange. Så vi skal på adventure nu, eller jeg skal. Du er bare i lommen. Skilse helt lortet. Kun for dig. Det er lige den har støvler på. Har du set How I Met Your Mother? Tæt til røde kobberstøvler. Ja. Vil de ikke tage lag, man? Der kan man da bare se. Vent. Men det var heller ikke den spawn, der var der en herovre. Åh, dobbelt lama. Ah, okay. Så god er jeg. Det var det. Det var mine lama-kræfter i... Jeg lige får en mere til. Nu kommer der en mere lige med. Læsning, så er vi klar på det. Der kan vi jo rigtig være irriterende her nu. Det er jo lige os. Han forstår ikke, at han tigger, tror jeg.
Ja, han er død. Jeg står nogle rave og skyder. Okay, jeg kunne slet ikke finde min first min marker der. Han er en shockwave væk efter sin mate. Bare. Ja, skal bare efter dem? Ja, okay. Ja. Så er det heldigt, at jeg lige har sådan en her. Hej, mate! Ej, det rammer ikke engang. Wait. Om han er 89. Hvordan er det ikke i hovedet, det er det for så, ikke? Jeg har lavet med at gå ind i bussen, bare sådan så... De ikke ser mig på dig. Jeg går ind i den. Der er stadig en lorte shotgun. Okay. Det er da uheldigt. Nu skal jeg gå op igen, ham der. Ja, syv. Der kommer også op. Ham der med 140. Den der fed. Det er sidste mund, der er i forhold til, hvis det er. Han havde heller ikke nogen match. Tror jeg ikke. Jeg tror ikke den ud. Nej! Jeg skal gå ud op på ham til sidst. Okay. Jeg... jeg er ikke død. Hvordan er jeg ikke død? Så langt. Åh! Jesus, han er på mig! Ja, en dag heroppe også. Nej, hvorfor... Jeg havde... Åh, det er dybt der, man. Ingen match. Ja, det var for langt væk. Ja, der mangler man sgu lidt match. Wet. Er der nogen, der begået suicide? Der er Wet. Ja, men der er sådan en ramme ved det over. Ja, en stor dragsfjold. Det skal man passe på med. Oh. Ingen match. Ah. Det er sgu Mike Tyson. Hvad er en stunt tech? Jeg vil gerne. Oh fuck! Jeg fandt den ene. Det var hans væg også, selvfølgelig. Hvor fanden sad han den? Okay, den der rammer ikke. Jeg fik et chok. Holy shit, jeg fik et chok. What? Nogle øjne han fik. Det var ulækkert, det der. Jeg fisker. Jeg er okay med højde på sådan her. Ikke så meget fremdrift. Fly me to your mom. Let me land among the stars. Put my... Nej. Jeg bare lave lyd. Kan I, hvad vil vi nu? Vi vil afsted. Det vil vi gerne. Fuck, der er en bro i vejen. Hvem har placeret den bro der? Ja, tænk det. Er den ikke ny egentlig? Jo, det tror jeg. Vent, jeg skal lige have nogle mekaniko på. Den har meget lidt liv. Der er ikke nogen julebukke i det. Det var der på min skærm. Wow! Det er meget bedre. Men hvordan gik den i stykker? Jamen, jeg begyndte at slå på trucken. Nå, den har heller ikke noget liv, eller hvad? Den har heller ikke noget liv, men den så helt ny ud. Ja, det gør den anden også. Det er lidt skam. Ja, det er lidt Ole. Du er lidt Ole, og du er... Og du ved det. Ved det. Og... Ja. Dit navn er Ole. Jeg tror, den var bedre end dit hoved. Ja. Yeah. Det er der mange ting, der er. Det siger du ikke. Mange ting, der er bedre end det. Det jeg siger, det fungerer sindssygt godt inde i min egen hjerne. Ja. Jeg tror, den er oh! Kønne, jeg dør! Hvordan var der ikke forløbens på den? Det ved jeg ikke, men vi skal være glade for det, tænker jeg. Åh, shit! De er begge to ude på mig. Nej, det er mig. Ej, det er jeg kan ikke ramme noget. Han nok. Jeg missede alt for mange skud der i forløbens på den. Okay, så han vender sig. Okay. Den ene er hvid. Jeg popper lige en medkit herovre. Du har fed sommer. Sommer fed pik. Det er sådan, den sang er. Det er det jo ikke. Overhovedet ikke, nej. Oh my god. Det var det der sjovt ved det. Hvorfor er det, jeg vil... penis. Hvorfor er det, jeg vil finde sådan der... Lige når jeg har craftet en, så går det lidt til, så finder jeg en chokolade busselej. Yes. Du er også fuld pil, mand. Shield.
Det var så lidt. Mange tak. Der blev kill i der. Nice. Det tager du bare. Stærkt. Han er ikke sur, okay. Han giver ikke en fuck. Nej. Jeg har ikke ændret bygget med kvinde. Han har ramt 89 i luften. Get fucked. Ja, han er cracked. Get fucked. Han er dur! Wait, det var han da ikke lige. Han stod der bare. Nå, okay. Det keder jeg nu. Der giver jeg da falske... Så godt, du kan nå at skyde så mange gange med den tag der. Jamen, jeg skadede ham over 100 hver gang. Jamen, jeg kan jo ikke blive ved med at stakke op på min i. Nej, nej. Altså, nu gav jeg dig et stort skjold, ikke? Hvor er mit? Det kan være ham, der gerne vil give det til dig. Det er værste zoomer, det er. Nu er jeg sådan en dårlig teammate, så kan det godt være. Nej, det vil han ikke. Nej, men så kommer jeg bare over og tager det selv, kvinde. Det kan du også, ja. Den er her til din. Her, stort skjold, bang. Oh, predictions. Altid. Er kun 6% chance for, at det skete, eller sådan noget. Jeg kan ikke huske, præcis 6% eller noget. Ja, og 100% fordi det var mig. Yes. Fordi mig og ham der, vi har bare en connection. Og Boostman, han bliver pænt skuffet over at høre det der. Han bliver jelly. Det gør han sgu. What do you mean? Bilskift, så ved de ikke, hvad for en der er vi i. Det kan også bare shockwave væk. Nej, nej, gør... Okay, jeg kan ikke komme med, du. Ja, det er så. Du shockwave, du gør dig. You do you, boo. I do me. You do you, boo. Hvor du... Bakke you, boo. Oh, der var træ. Der var træ. Godt vil du sige, at vi bare kan shockwave, ikke? Men man er altså alligevel lidt hurtig AB. Det er man. Men skal jo. Lige hurtigt have et stort skjold med, egentlig. Det kunne da være smart nok. Ikke det? Wow. Ja, så kønne! Åh, helvede. Der sendte du mig lige ud i den sikre død der, det... Bare pæs fedt, du. Skal du bare vide, jeg er så glad for. Jamen, jeg har det også mega fedt her. Jeg bliver også læset. Jeg skal nakke en for den due der. Han står meget stille, så skal de... Fuck. Det skal også lige lovligt. Optimistisk. At man er lidt vulnerable, når man er deroppe. Ja, lidt. Okay, what? Bedre. Sådan er jeg. Der er ham der, jeg skulle have nakket før. Det er lidt heldigt. Not enough damage. Heller ikke nok damage. Ej, det er sgu heldigt. Han havde 14 HP, okay, da jeg fik ham i zonen. Var det tæt på at være nok damage, så? Hva? Det var tæt på at være nok damage. Ja, det var det faktisk, for han havde også kun 6 low-2 skjold. Ah. Det var sgu... Det var tæt på nu, hvis jeg ville kalde det. Godt forsøgt.